Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en video her på kanalen. Det her, det bliver en lidt speciel video, fordi, som I nok ved, jeg skal til Guldtuben i september. Der skal man nominere nogle YouTubers, og der skal man nominere nogle folk, som der har fortjent at vinde nogle forskellige priser. Så derfor tænkte jeg, at jeg vil lave den her video, hvor jeg vil vise mine nomineringer til Guldtuben, og hvem jeg synes, der skal vinde, og hvorfor jeg synes, de skal vinde. Fordi at der er nogen af dem, jeg har stemt på, som der har lidt mindre subs, der måske ikke bliver hjulpet lige så meget, men de har sådan noget fedt content, som det helt klart fortjener noget. Og jeg ved, Guldtuben, det er rimelig meget en popularitetskonkurrence. Så derfor vil jeg godt benytte lejligheden til ligesom at bruge nogle af mine subscribers til ligesom at måske kunne hjælpe dem her lidt på vej til faktisk at blive opdaget lidt. Fordi jeg synes, det er synd, at der er så mange gode YouTubers, som der faktisk ikke bliver recognized. Jeg har godt nok ikke taget de mindste kanaler, der er, men jeg har taget dem, som jeg virkelig synes har gjort det godt her i år. Så det håber jeg selvfølgelig også, I synes. Men i hvert fald, vi starter så lidt ud. Årets video, der har jeg ikke taget noget endnu, fordi jeg synes godt nok, at årets video, det er en rimelig stor pris at få. Det er en rimelig stor ting, hvis der er med årets video. Jeg har ikke bare set en video, hvor jeg bare tænkt, fuck, den er bare next level shit i forhold til alt andet. Så der har jeg ikke rigtig taget noget, men det kan være, jeg kommer til det. I hvert fald, jeg nominerer bare resten her kun. Årets video, den lader jeg stå, for der har jeg ikke rigtig noget. Men i hvert fald årets YouTuber, der vælger jeg Alexander Husum. Og det gør jeg af den simple grund, at jeg synes, han er rimelig dedikeret. Jeg synes, han gør det pisse godt. Han uploader cirka 3-4 gange om ugen over sine to kanaler selvfølgelig. Samt at der han har færdiggjort sit HTX, altså han har færdiggjort gymnasiet. I stedet for bare at sagt, fuck it, jeg dropper ud, uploader en video om ugen, og så bare det. Så det synes jeg, det er fedt, at han faktisk er så dedikeret, ligesom at gå igennem et gymnasie, færdiggjort det, og sådan så lave YouTube efter det. Det synes jeg, det er fucking meget respekt for, samt hans videoer. Der er nogle fucking guldklumper ind imellem. Jeg har faktisk også nomineret ham til årets collab, sådan agtig årets video også, sammen med Daniel Amdi. Så det synes jeg helt klart, at han fortjener, i forhold til så mange andre, der er. Årets bedste på Facebook. Ærligt talt, så ved jeg ikke årets bedste på Instagram og Snapchat og sådan noget. Jeg ved ikke. Så jeg har bare taget, for sjov skyld, Mikkels blog. Fordi hvis I ikke ved, hvad Mikkels blog er, så er I synes gået glip af noget. Det næste, det er årets bedste på Snapchat. Og igen, Snapchat, jeg ved sgu ikke, hvad der er. Det er ham, der er lakserytteren. Ja, hvem er der på Snapchat? Ja, det ved jeg så ikke. Så derfor har jeg sagt Paul BMJ, A.K.A. Paul Jørgensen. Og han er altså en legende. Stem bare til Guldtuben. Han skal blive nomineret. Ellers så får I en småkage. Er vi enige? Årets bedste på Instagram. Der ved jeg heller ikke, hvad for nogle ting, der spiller ind for ligesom at være god på Instagram. Så der tager jeg bare fire Laursen, fordi gonna get some puss. Og så årets beauty og fashion præsenteres i samarbejde med Magasin. Der tager vi jo selvfølgelig Alexander Islagkage, YOLO TV stream, ikke også? Ham tager vi, fordi YOLO, beauty memes, best memes. Og årets vlogger, der overrasker måske nogen af jer. Nogen har set på min stream, hvem der er, jeg snakker om, nogen har set på min Twitter. Men der tager jeg simpelthen Futte. Og der tænker I nok, Futte, hvorfor har Futte? What? Hvorfor? Har han ikke en nar, eller det jo? Jo, han lavede selvfølgelig et bongolort der, det er klart. Men altså, ud af alle de andre vloggers, der var i år, nu så jeg Albert Dyrlund, han vandt sidste år, mener jeg. Det mener jeg i hvert fald, han gjorde årets vlogger. Og jeg synes ikke rigtigt, han er vlogger, han er mere YouTuber. Futte, altså, godt nok, så kan man så snakke om, hvor god hans video er, hvor meget indhold der er i dem. Men han kan finde ud af at redigere dem, han kan finde ud af at color grade, han kan finde ud af ligesom at tage en igennem ens dag. Samt han også har rimelig godt styr på kvaliteten og sådan noget. Og det er en masse ting, som der ligesom bliver kombineret, og det er, som jeg synes, der gør en person til en god vlogger. Selvfølgelig også, at det er underholdende, det der er der i. Men der er ikke så meget på dansk YouTube igen der. Så standarden er ikke så høj, så derfor har jeg taget Futte fra. Og jeg håber selvfølgelig også, at I tager noget inspiration herfra, og I ligesom stemmer på dem, som I synes, der faktisk har fortjent det, frem for dem, der I nu bare lige kan finde på. Så I kan finde noget inspiration her. Tænk helt klart, de her YouTubers ud, for de er fucking nice. Okay? Årets humor, der vil jeg i hvert fald godt gå efter at blive nomineret i, så det kunne være fucking nice, hvis I stemmer på mig der. Men der har jeg simpelthen taget Johnny Gade, fordi Johnny Gade, han har så mange guldklumper i år, så det siger noget. Han har haft så mange fucking guldklumper, som jeg synes, der var så grineren. Og det han også har før i tiden, de bare ikke blevet opdaget, eller de blev ikke opdaget. Så men der, i hvert fald, der synes jeg, Johnny Gade, han ikke klar fortjener den. Ham eller Alexander Husum, det er lidt op til en selv, hvad man nu synes, der er sjovest. Jeg synes personligt, Johnny Gade, han har haft nogle fucking griner videoer, som jeg helt klart har haft nogle gode griner af. Så derfor vælger jeg at tage ham. Årets serie, der tager jeg Spørg Kasper, og jeg har den lige over i sådan et copy-paste dokument her, fordi jeg ikke gider at skrive det. Men det er Kaspers guide til alt, Spørg Kasper. Og det er egentlig, hvor han går ud i offentligheden, og så laver nogle mærkelige ting. Jeg tror, der var en eller anden på shoppingtur eller et eller andet, hvor han gik rundt i et indkøbscenter, og så fandt han noget gammel mad og sådan noget. Ja, den var rigtig godt stillet op, og den var også rigtig, jeg tror også, altså, der har været en arbejde bag den, det kan man se. Så den synes jeg helt klart, at den serie, den fortjener i hvert fald en nominering, i hvert fald fra min side af.
Så må I selv bestemme, om det også fortjener en fra jeres side af. Årets gamer, der tager jeg min homie Marcus HD, og det er ikke bare fordi vi er homies og sådan noget, men det er også fordi jeg synes han fortjener det her, fordi hans YouTube kanal 90% er gaming. Resten det er for eksempel, der var en vlog med Krosa for noget Randers kamp, der er noget fyrkeri noget, eller så er resten kun gaming. Og samt han lever også gaming på Twitch, han sidder og streamer og spiller i 5-6 timer hver dag, hvilket jeg også synes er det er en vigtig prik, hvis man skal være årets gamer, ikke også. Men altså, jeg vil ikke anbefale jer at nominere mig til årets gamer, fordi jeg gamer ikke på YouTube. Det gør Mark derimod. Jeg har næsten ingen gameplay på min YouTube. Det er ren IL-content. Så i hvert fald, stem på Mark. Han er sgu en guttermand, og det kunne være fucking nice. Årets Rising Star, det er den, jeg i hvert fald håber på at blive nomineret i, fordi jeg tror, jeg har gode chancer af den der, fordi min YouTube-kanal, jeg tror, jeg havde 5.000 subs i starten af året. Nu er jeg oppe på, hvad, 43, 44, jeg ved ikke, når jeg er oppe til den her video, hvor meget jeg er oppe på. Jeg er i hvert fald oppe på en god klat lige nu, og jeg har vokset rigtig meget i år. Så at blive nomineret af den der, det kunne jo være fucking nice. De andre, jeg har skrevet her i, det er Guldenis og Johnny Gade, og der synes jeg helt klart, at Guldenis, han fortjener en nominering for min side. Jeg ved godt, Johnny Gade, han også har vokset rigtig meget i år, men jeg synes, at Guldenis fortjener det, fordi der står her, gå til den videoskaber, som har en lysende fremtid foran sig, og som har gjort et fremskridt med sit indhold i det foregående år. Og Guldenis, han har virkelig haft noget content, som der er virkelig, for min synsvinkel af, jeg synes virkelig, der er noget, der har været sådan, det har været noget sygt godt content i forhold til, hvad ellers der lige har været på YouTube. Han satte standarden for sit content rimelig højt, og det er langt over, hvad vi har på steder, hvad vi egentlig kan på steder lige nu. Så jeg synes i hvert fald, Guldenis, han fortjener i hvert fald min stemme af på Rising Star, fordi hvis jeg ikke vinder, så fortjener han den helt klart. Årets visuelle udtryk. Jeg vidste ikke helt, hvad det gik ud på, men det var bare noget med, hvordan det hele er sat op med lys og lyd og transitions og alt sådan noget fisk der. Og der har jeg simpelthen valgt Johan, fordi jeg synes, Johans vlogs, de er fucking dejlige. De er i 4K, de er godt sat op. Han følger en med på turen. Der er nogle gode transitions, når han går for at øre sin location. Og jeg synes egentlig bare, at Johan gør et fucking godt arbejde med at, ligesom at skabe noget visuelt og grafisk lækkert i sin vlogs. Årets virale hit. Der har jeg simpelthen taget Johnny Gade med Fjeld Larsen diss track, fordi hvis vi kigger på den lige nu, ved op til den her video, så er den altså op på omkring 1,2 millioner visninger, og den gik rimelig viralt ind på Facebook og ind på YouTube, så derfor synes jeg helt klart, at den fortjener en nominering her. Og jeg ved godt, at man kan stemme på Instagram og Facebook også, men jeg føler ikke rigtigt, at det passer ind til Guldtuben, så jeg vælger ligesom hovedsageligt at tage YouTubers og støtte dem. Og årets collab, jeg fandt den her for et par dage siden, den var godt nok lidt gammel, jeg tror den er et par måneder gammel, men jeg synes helt klart, at den er et stemmeværd til årets collab, for hold kæft, hvor sad jeg flæk og grin over den. Jeg må aldrig sige det ord igen, Alexander Husum og Dylan Amdi, og jeg synes, at Husum og Amdi, de er bare den bedste kombi der. Hvis man ser alle de videoer, de har lavet sammen inde på Husums kanal, de er bare fucking genius, og de er det perfekte par til at kunne lave video, fordi Amdi, han har satme styr på redigeringen, og Husum, han kan satme også godt få sparket sjov i festen. Så jeg synes helt klart, at den video, den skal I i hvert fald gå ind og se, hvis I ikke har gjort det, og så skal I også stemme på en torsklap, synes jeg, fordi jeg synes virkelig, det er en af de sjoveste videoer der er. Så vi kommer til den sidste her, årets sang, og der tænker jeg nok Ulla, rulle mine kugler, Brohave 200k, Guldenis, bla. Der synes jeg, at Johnny Gade, slet din kanal, den er lidt, fordi teksten der i, den er bare fucking on point. Samt den er også kreativ, og samt det er heller ikke det mest production-agtige value, og det synes jeg også, at det... Kommer bare en doge. Boy. Hvor kom jeg fra? Ja. Johnny Gade, det jeg synes der er fedt ved Johnny Gade sang her, det er at den ikke er det mest top quality niveau, men til gengæld er sangen fucking grineren, og den lyder egentlig også rimelig godt, den er rimelig catchy. Så derfor synes jeg, at Johnny Gade, slet din kanal, den skal i hvert fald blive nomineret til årets sang, fordi det kunne være fucking grineren, fordi det synes jeg ikke klart den fortjener, fordi det har godt nok været en af de i hvert fald federe og mest lit ass songs on Danish YouTube this year. Og jeg ved godt, man kan stemme på en rigtig sang og sådan noget, men jeg synes, at alligevel man ligesom skal tage en YouTuber-sang, og ikke sådan noget Gulddrengen, Top Gun og sådan noget fisk. Jeg synes, man skal tage en YouTuber-sang, fordi det er trods alt Guldtuben, og det er trods alt creators på YouTube, der fortjener at vinde priserne, synes jeg. Og så har vi selvfølgelig årets reklame, som man ikke kan stemme på. Årets budskab kan man heller ikke stemme på. Men vi satser på årets reklame, det er Futa og Bongo, og årets budskab, det er, at man ikke skal sende nøgenbilleder til folk på under 15 år! Nominér! Så i hvert fald, tak fordi du så den video, og håber du nød den. Hvis ikke, så fuck dig, så sender jeg bare nøgenbilleder til folk på under 15 år.